Hej, i dag skal vi lære om EU's indre marked. EU's indre marked består af lande i Europa, som sammen har en handelsaftale. Det indre marked består af 4 dele: mennesker, varer, tjenesteydelser og penge. Der ønskes fri bevægelighed for alle dele. Fri bevægelighed for mennesker betyder, at man frit kan rejse mellem EU's lande. Det betyder også, at man frit kan søge arbejde i andre EU-lande. Altså, EU's borgere kan bevæge sig frit mellem EU's medlemslande. Fri bevægelighed for varer betyder, at de kan sælges og købes i andre EU-lande. Varer kan altså bevæge sig rundt mellem EU-landene. Altså, import og eksport af varer sker uden, at der skal betales told. Fri bevægelighed for tjenesteydelser betyder, at virksomheder, som ikke sælger varer, men yder en service som transport, også kan gøre dette frit i EU. Altså virksomheder kan tilbyde services i alle EU's medlemslande. Fri bevægelighed for penge betyder, at man kan flytte penge, sætte dem i banken og investere dem i ejendom. EU har en fælles euro. Altså, penge kan flyttes frit mellem EU's medlemslande. EU har sin egen mønt. Nu ved I lidt om, hvad fri bevægelighed betyder for EU's indre marked. Så husk på: mennesker, varer, tjenesteydelser og penge.